Jeg synes, det var et rigtig godt initiativ. Og det var navnlig det her med at invitere mennesker hjem til sig, som man ikke kender i forvejen. Det her eksperiment med at samle nogen, som jeg ikke ser til hverdag. Også nogen, som jeg ikke kendte, og tale med dem om ting, der egentlig betyder noget. Det synes jeg var virkelig spændende. Det var meget nemt at snakke med hinanden i hvert fald. Og jeg tror også, det er fordi, man er jo ligesom samlet for at snakke med hinanden, så alle er jo sådan topmotiveret i at både holde samtalen i gang og også smide et eller andet på bordet, man kan snakke om. Det var sådan i hvert fald et tema, der gik igen også i det, vi talte om. Altså, at det var så nemt. Altså, jeg oplevede, at det var nemmere, end hvad jeg måske ellers kunne tro, i forhold til at det der med at møde mennesker, jeg ikke kender. Det her med at være en del af en folkelig samtale, for mig gjorde det klart, at vi behøver ikke gå og vente på de etablerede strukturer, acceptere det, vi gør. Vi kan for pokker bare gøre det selv, og det er jo det, der har bygget Danmark. Altså, vi var virkelig bare forskellige, sådan helt grundlæggende, men det var altid sådan en spændende forskellighed. Og så tænkte jeg, fedt, hvis hun ville være med. Jeg tænkte også en lille smule akavet, for jeg har ikke set hende i 7 år. Men det ville hun gerne, der skrev til hende, og hun lavede bare et opslag på Facebook, og så havde hun lynhurtigt 3 ret forskellige gæster. Efter den første samtale med dig, så var de meget glade for konceptet. Det var sådan, og de var meget optaget af, at det her skal vi gentage. Det gav sådan en lethed, synes jeg, at vi også havde sådan noget helt basalt som at dele et måltid sammen. Gud, men jeg omgås jo primært nogen, der er ligesom mig, og jeg ved, hvad de mener, og jeg ved de ting, som er vigtige for mig i hverdagen og i livet. Jeg ved, hvad de mener om dem. Så jeg tror, det var det der med at få udvidet mine egne horisonter i virkeligheden. Jeg ved, at man ikke altid er lidt ens i en gruppe, forbi bare det, at man gider at samles og snakke, det betyder allerede, at man er en eller anden form for mennesketype. Men så alligevel, når man så begynder at snakke, så ser man jo også, at der er mange forskelle. Og det er jo der, det kan blive lidt interessant. Og det synes jeg, at folk er meget åbne omkring, og også meget sådan lydhøre over for at prøve at forstå de andres holdninger. I starten var jeg sådan lidt, hold nu kæft, skal man sidde og hælde vand ud af ørerne om de forskellige temaer, det flyder ikke en meter. Så længe leve arrogancen, i hvert fald når den ikke får overtaget. Så det var virkelig en øjenåbner. Jeg synes, noget af det, der irriterer mig mest ved politik og Christiansborg, det er, at jeg har slet ikke sådan en opfattelse af, at de lytter til hinanden. Altså, så jeg tror også, det har jeg heller ikke, når jeg sidder og ser nyheder. Og, altså, det er de der samtaler, der er, hvor man tænker, prøv at I hører overhovedet ikke efter, hvad det er, I bliver spurgt om. Altså, I har jeres egen agenda, I gerne vil på banen med, ikke? Jeg tror faktisk, mest det bare var mødet og oplevelsen i sig selv, der var opløftende. Og for mig var det egentlig også nok, fordi at vi snakker om den her tidsalder, hvor vi sidder med vores iPads og vores vante venner, vores vante omgivelser, og får måske skabt venner på Facebook med nogen, vi ikke sådan rigtig ses til daglig, men vi har ikke helt rigtigt det konkrete møde, og det synes jeg, det her, det var. Man kender sig selv, og man kender sine egne holdninger, men hvor tit får man egentlig lige sat ord på dem? Altså, jeg kan virkelig ikke huske, hvornår jeg sidst har diskuteret demokrati med nogen. Altså, det er jo ikke noget, jeg sådan lige går rundt og snakker med hverken dem, jeg kender, eller dem, jeg ikke kender om. Og så det, at man egentlig... for at kunne have samtalen, så bliver man jo nødt til at forklare, hvad det er, man tænker. Og så aktivt tænker man jo ikke over det, men i det, man så udtaler det, så bliver det jo meget aktivt. Hvor man virkelig får sat ord på noget, så man måske sådan knap nok vidste, at man mente. Så man kunne håbe med samtalen, det var en nedbrydning af fastlåste fjendebilleder. Og en genopdagelse af, hvor meget hjerteblod de forskellige professioner har. Men, nu er en samtale med dig lidt anderledes, end det vi plejer at gøre. Så det rykker noget ved vores dagligdag. Vi skulle lige tænke lidt anderledes og lave noget praktisk for at få den dag til at hænge sammen. Så det var virkelig godt at vide, at der er rigtig mange andre, der også gør det. Efterfølgende har jeg nok tænkt, at jeg vil have mere af den her slags. Det var rigtig sjovt, det her. Og det, der har rumsteret, det har nok været noget med, hvor let det er at skabe kontakt til andre mennesker. Man bliver nødt til at kaste snøren ud, og så er det fuldstændig uforudsigeligt, hvad man hælder ind. Og
Og det er måske som udgangspunkt en meget god måde at forholde sig til livet på, men jeg specielt også i de her samtaler med dig, at enhver idé om, at man kan måske godt have et tema, men det kan jo... Ja, lad nu samtalen tage den drejning, den skal, og lad energien i samtalen flytte sig. Disciplinen at snakke sammen om et vigtigt emne og give plads til, at der også er andre, der siger noget, og give plads til, at der er andre, der har en anden mening. Altså jeg tror, det snakkede vi også om til sidst på aftenen. Det der med at virkelig sige til sig selv, nu sidder jeg her for at lytte. Altså ikke sidde og lytte lidt med det ene øre og sidde og forberede, hvad har jeg så tænkt mig at sige efterfølgende, og hvad er min agenda ind i det her, ikke? Hun kunne jo sagtens være med i samtalen, fordi det handlede om demokrati. Og så først så sagde hun sådan, jeg ved ikke rigtig noget om demokrati, men det kan du jo også sige til en samtale med dig. Så kan du jo godt sige, jeg er 11 år, jeg ved ikke så meget om demokrati. Og så kan man sige, hvor har du hørt ordet første gang? Og så kan hun fortælle, jamen det var, da hun var i elevrådet, fordi det var jo også noget med demokrati. Og så spørger man, hvordan gik det? Det gik dårligt, for de havde et forslag, og det blev ikke vedtaget. Og allerede der, jamen, så har du en snak om, hvordan lærer vi egentlig vores børn om demokrati, og hvad er deres oplevelse med det? Og hvor lang tid får en måske negativ oplevelse lov til at følge dem? Og hvad så, når de så bliver 18 år og skal indgå aktivt i demokratiet? Ikke? Altså, så alle kan jo være med på alle planer, og det var bare så fedt, synes jeg. Men jeg vil sige, det blev ikke helt så struktureret, som vi havde planlagt. For det viste sig så, at de folk, der kom, var nogen, der virkelig godt kunne lide at snakke alle sammen. Så vi fik mixet i virkeligheden tingene sådan ret meget sammen, men havde sad og snakkede i, det ved jeg ikke, 4-5 timer eller noget, og var totalt høje af det alle sammen. Man skal lade samtalen, og den kraft der er i den, skal man lade udfolde sig. Og det skete i hvert fald her hos os, og det var vildt givende. Og så var det jo ret sjovt, fordi så var der en af de andre, der sagde, bagefter så sagde hun, jamen det havde også været sjovt for hende, fordi det var ret sjældent, hun snakkede med børn. Så tænkte jeg, det var sådan en sjov bemærkning. Jeg havde håbet, at flere ville have lyst til at gøre noget konkret efter. Og det kan jo også godt være, at der kommer til at ske nogle konkrete ting. Men det var ikke der, vi slap hinanden, kan man sige. Og jeg havde håbet, at nogen ville have lyst til at involvere sig i noget. Så tror jeg, at sådan en her oplevelse, hvor at man bare for en aften deler noget, for at prøve at sætte sig i nogle andre menneskers sted, eller deler noget samvær for at sætte sig i andre menneskers sted, det tror jeg gør noget ved folks hoveder. Jeg var bare sådan helt begejstret dagen efter, fordi jeg tænkte, hvis der var der 40 samtalemiddag, der var i gang den aften, så tænker jeg, jamen altså, hvis bare 4 fra hver samtalemiddag næste gang går ud og er værter, jamen altså, så kommer det jo til at brede sig fuldstændig eksplosivt. Det har i hvert fald bare været en øjenåbner for mig omkring, hvor lidt der egentlig skal til, for at mennesker kan mødes. Ofte er det bare et måltid og et godt emne. Jeg synes, i virkeligheden er det der er det mest spændende, det der med at ture og gå ud og møde nogen, som man ellers ikke ville have mødt.